Hej alle der bor i Saints Row. Det er en stor dag i dag, fordi det er nyt her i stedet. Jeg har spillet Saints Row. Oh yeah. Jeg kan stemme til strik. Og han tager til siden venstre. Højre venstre til siden. Og bask i røven og så hop. Yeah. Okay. Sådan. Og her har vi en lille trailer. That's all sorted. En god trailer. Button lille. All I want is a car. Lækkert timer. Det er en skriver. Ja? Det er så rigtigt. Det er for vildere det her. Men det er rigtigt, det er Saints Row. Men hvad hvis det ikke bare er Saints Row? Hvad hvis der er nogen onde. Der skal vi lige drille dem, hva'? Vroom. Lækkert. Nej. Du. Læg. Jeg har den. Sorry. Yay. Det var noget. Upgrades, okay. Bare rolig. Ja. Det er rimelig fedt, jeg er tilbage, hva'? Jeg synes selv savner mig. Hvor er mit hus? Boom. Det er ikke sådan live var. Det kan være også hyggeligt imens. Se, vi kan hygge. Det er bare for sjov, vi skal ikke helt derhen. Jeg approve det der. Og så hvor lækker jeg. Så kan man det heller ikke se ud. Man kan da ikke se ikke så lækker ud som ham her. Boom! Nej. Det der. Fail. Det må jeg indrømme. Nej. Yeah! 6 taber. Dammit. Virkelig stolt til trækken. Ja, det bliver fedt der. Shit. Ja, en anden push.
Den er ukendt. Nej. Jeg nakker hjulene på den. Wow. Han er efter mig. Okay, det er for nok det her. Nej, nej, nej. Nej. Jeg skal også lige dreje her. Lækkert. Nu kommer jeg vist først. Nej. Har taber. Nej! Nej. Nej, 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 nej. Hvem er det derinde? Taber. Undskyld. Lidt for langsom. Jeg blev lidt stille. Jeg koncentrerede mig om den her gode sang. Ingen musik? Det kan ikke passe. Cool. Oh yeah. Proof. Musik, musik. Helt ærligt. Nu vil jeg lave musikken. Jo. I always come out on top. Sådan. Jeg kører ind om. Snydt. Bare glem det, jeg sagde. Så parkerer man lige her. Det kan man ikke, når der står en bil i vejen. Hey! Så jeg kan være alene. Dit løb! Seriøst er der ikke andre biler. Jeg skal ikke stå stille. Yeah. Sådan en fed bil. I was hoping you were done with crime. Hey du? That was volcanology. Det var kun starten. This is Gen X 89.0. Taber. This ain't doing well. Idioter. Fedt nok. Nej. Lige to sko. Så er jeg tilbage. Jeg sagde jo, det var kun starten.
say